Mit navn er Johnny Heisel. Jeg er slagtermester hos Gris & Co, Danmarks største online slagter. Jeg vil gerne fortælle dig, hvordan det kan lade sig gøre at levere helt frisk slagterkvalitet hjem til din hoveddør. Det fungerer på den måde, at hvis du bestiller inden søndag aften kl. 24, leverer vi den efterfølgende uge. Dagen før levering pakker vi dine varer. Leveringen sker dagen efter mellem kl. 8 og 16. Ved at indtaste dit postnummer på siden kan du altid se, hvornår vi leverer hos dig. Det koster 39 kroner i fragt, men bestiller du en af vores kasser, betaler vi fragten. Ønsker du at få nogle flere varer med, betaler vi også fragten for det. Hvis du ønsker, at dit kød skal stilles et bestemt sted, kan du skrive det i leveringsanvisningsfeltet. Bortset fra ikke brofaste øer, så leverer vi i hele Danmark. Når vi modtager din ordre, bestiller vi varerne hjem, og så går vi i gang med at skære og hakke og marinere dit kød. Når du bestiller, kan du vælge at købe én gang, eller du kan tegne et abonnement. Du kan altid opsige dit abonnement fra uge til uge, og du kan altid flytte leveringstidspunktet på dit abonnement. Du modtager altid en ordrebekræftelse på mail, plus en sms før levering. Kødet er nøje udvalgt. Det meste af vores kød kommer fra danske slagterier. Vi har enkelte udskæringer, som kommer fra USA og Sydamerika, da de har noget af verdens bedste oksekød. Alt vores kød er pakket i hygiejniske vakuumposer med etiketter, klar til at putte i køleskab eller i fryseren. Kødet pakkes i flamingokasser med isposer. Det sikrer, at kødet er under 2 grader, indtil du modtager det. En af fordelene ved at handle ved Gris & Co er, at kødet ikke har ligget i 10 dage i en køledisk, men er bestilt hjem kun til dig. Vores marinerede produkter er aldrig lavet af genbrugsvarer, men altid lavet af helt frisk kød. Vi kan tilbyde dig et rigtig stort sortiment. Det kan vi, fordi at varerne først bliver lavet, når du har bestilt. Derfor kan vi her i slagterforretningen købe stort ind, undgå spild og give dig en rigtig god pris. Hygiejnen er meget vigtig for os, og derfor har vi investeret i hygiejnesluser, så man får desinficeret sine hænder og fødder, når man går ind i produktionen. Vi har sat hele vores produktion under køl, og vi tager løbende bakteriologiske prøver af vores varer. Over 12.000 familier har handlet flere gange i slagterforretningen Gris & Co. De kan da ikke tage fejl. Prøv os, du bliver ikke skuffet.